Hej, jeg er Pernille Harbjerg, og jeg har taget min veninde med i Tivoli, fordi vi er blevet udfordret af Tivoli TV til dåsespillet. Du ramte den. Næsten. Sidste. Hej. Nej. Nej, jeg er så dæmpet. Det gik bedre end forventet, vil jeg sige. Wow, tæt på. Nej. Sidste. Jeg kører for dig. Nu kører det. Wow. Sådan. Vi skal ramme flere end tre. Jeg tror ikke, jeg vinder. Vi skal ramme flere end tre. Det gør du sikkert. Prøver. Yes. Jeg har været, og jeg har vundet to turbasbilletter til Tivoli. Så det er jeg super glad for. Hun kunne være der på noget. Tæt løb.